Vi skal bede. Så vil vi takke dig, Jesus, at vi kan være sammen nu her. Tak, at vi kan være sammen med hinanden. Men tak, at vi først og sidst kan være sammen med dig. Og vi beder dig om, at du vil være her. At du vil møde os. At du vil tale til os. At du vil sige noget til os, som vi har brug for at høre i vores liv. Der, hvor vi er lige nu. Vi beder dig om, at vi må se noget af det, du vil sige til os i gennem lignelsen om den fortabte søn. Vi beder om, at vi må kunne tage imod det, høre efter, og lade det sænke sig i vores sind og hjerte. Amen. I dag skal vi være sammen om Lukas 15, 11-32. Det skal vi læse nu i Jesu navn. Lukas 15, 11-32. Han sagde, altså Jesus, også en mand havde to sønner. Den yngste sagde til faderen, far, giv mig den del af formuen, som tilkommer mig. Så delte han sin ejendom imellem dem. Nogle dage senere samlede den yngste alt sit sammen og rejste til et land langt borte. Der ødslede han sin formue bort i et udsvævende liv. Og da han havde sat det hele til, kom der en streng hungersnød i landet, hvor han begyndte at lide nød. Han gik så hen og holdt til hos en af landets borgere, som sendte ham ud på sine marker for at passe svin. Han ønskede kun at spise sig mæt i de bønder, som svinene åd, men ingen gav ham noget. Da gik han i sig selv og tænkte, hvor mange daglejere hos min far har ikke mad i overflod, og her er jeg ved at sulte ihjel. Jeg vil bryde op og gå til min far og sige til ham, far, jeg har syndet mod himlen og mod dig. Jeg fortjener ikke længere at kaldes din søn. Lad mig gå som en af dine daglejere. Så brød han op og kom til sin far. Mens han endnu var langt borte, så hans far ham, og han fik medynk med ham og løb hen og faldt ham om halsen og kyssede ham. Sønnen sagde til ham, far, jeg har syndet mod himlen og mod dig. Jeg fortjener ikke længere at kaldes din søn. Men faren sagde til sin tjenere, skynd jer at komme med den fineste festdragt og giv ham den på. Sæt en ring på hans hånd og giv ham sko på fødderne. Og kom med fedekalven, slag den og lad os spise og feste. For min søn her var død, men er blevet levende igen. Han var fortabt, men er blevet fundet. Så gav de sig til at feste. Men den ældste søn var ude på marken. Da han var på vej hjem og nærmede sig huset, hørte han musik og dans, og han kaldte på en af kalene og spurgte, hvad der var på færd. Han svarede, din bror er kommet, og din far har slagtet fedekalven, fordi han har fået ham tilbage i god behold. Da blev han vred og ville ikke gå ind. Hans far gik så ud og bad ham komme ind, men han svarede sin far, nu har jeg tjent dig i så mange år, og aldrig overtrådt et eneste af dine bud. Men mig har du ikke givet så meget som et kid, så jeg kunne feste med mine venner. Men din søn der, som har østlet din ejendom bort sammen med skøger, da han kom, slagte du fedekalven til ham. Faderen svarede, mit barn, du er altid hos mig, og alt mit er dit. Men nu burde vi feste og være glade, for din bror her var død, men er blevet levende igen. Han var fortabt, men er blevet fundet. Amen. Det her er en af Jesu mest kendte lignelser. Hvorfor? Fordi den er meget opsigtsvækkende. Historien i sig selv er opsigtsvækkende. Både faren og begge sønner gør mange ting, som ganske enkelt er både uhørt og mærkeligt. Vi kan synes, at den er bemærkelsesværdig. Men det gjorde tilhørende virkelig også dengang. De hørte den måske endnu mere som en mærkelig historie, end vi hørte den i virkeligheden.
fordi den på så mange måder går på tværs af normal opførsel på den tid og den kultur. Men den er også opsigtsvækkende, fordi den på en helt ekstraordinær måde viser os Guds kærlighed. Faren her er jo et billede på Gud, og derfor viser historien os, hvor langt Gud strækker sig for at komme os syndige mennesker i møde. Viser os, at Guds hjerte banker kæmpe store slag for os. Viser os, hvor meget han længes efter at tage os til noget. Viser os, hvor meget han ydmyger sig, for at vi ikke skal ydmyges. Viser os, at vores frelse virkelig er i fokus hos Gud. Det gør den her historie speciel. I Bibelen er der sat en overskrift på, som hedder lignelsen om den fortabte søn. Og vi tænker vel umiddelbart, at det var ham, der kom ud til svinene og alt det der. Men om ham står der jo, at han var fortabt, men blev fundet. På bundlinjen af lignelsen, er det måske mere den ældste, der er den fortabte søn. Det får vi ikke helt svar på. Det blafrer lidt i vinden. Men spørgsmålet er alligevel, om det ikke er ham, der er den mest fortabte, når det kommer til stykket. Den yngste søn, han er i hvert fald den frække søn. Han spørger faren om at få sin arv. Og det er virkelig groft. Far, du må give mig din arv, eller give mig min arv. Far, du er som død for mig. Giv mig min arv. Han giver faren en ordentlig relationel mavepuster. Og skulle faren følge gældende regler, skulle han i virkeligheden have rettesat ham, måske endda straffet ham, fordi han er så flabet i det, han siger. Men det gør han ikke. Han deler ejendommen. Er det bare, fordi faren er skvat, eller har ryggrad som en regnorm? Det tror jeg ikke. Det er nok snarere, for han vil ikke tvinge nogen. Han vil ikke tvinge nogen. Han viser stor sind. Sådan er Gud også. Han tvinger ikke nogen. Gud tvinger ikke nogen til at tro. Han tvinger ikke nogen ind i et forhold til sig selv. Hvis vi vil noget andet end Gud, så får vi lov til at gå. Også selvom det ikke er godt for os selv. Den yngste søn, han vil ud og se verden. Men derude går han helt rabundus. Han ryger virkelig til bunds. Og til sidst så kommer han til at passe grise. Den totale ydmygelse for en jøde. Grisen var et urent dyr. Nu var han selv blevet beskidt og trukket ned i mudret. Et svin blandt svin. Det var hans situation. Men han kunne alligevel ikke helt glemme, hvordan der var hjemme hos hans far.
Og han besluttede sig for at vende hjem. Og langt ude i horisonten, der får hans far øje på ham. Og sønnen, han har nok set noget herud og skræmmet ud. Efter den tid, hvor han har været væk. Men faren genkendte ham alligevel åbenbart, endda på afstand. Og man får indtryk af, at det ikke var helt tilfældigt. Det var ikke helt tilfældigt, at faren fik øje på ham. Han har nok gået og spejdet efter ham. Måske hver dag. Måske hver dag er han gået ud og kigget. Måske flere gange om dagen. Åh, bare han kommer tilbage. Min elskede søn. Deres forhold har ikke længere været, hvad det har været. Det har det ikke. Men farens hjerte slår stadigvæk store slag for sønnen. Farens kærlighed til sønnen er den samme. Også selvom sønnen havde gjort det, han havde gjort. Det viser os på en stærk måde, hvordan Gud også spejder efter os. Spejder efter os, som også dybest set er gået vores egne veje. Faren, han længtes efter at få sin søn tilbage. Gud længes efter at få mennesker tilbage. Som der står i Esajas 65, som vi læste før, der siger Gud, jeg sagde, se, her er jeg, til et folk, der ikke påkaldte mit navn. Dagen lang rakte jeg hænderne ud imod et genstridigt folk, som følger en vej, der ikke er god, efter deres egne planer. Det er Guds kærlighed. Dagen lang rækker jeg hænderne ud mod mennesker, der ikke vil mig. Som er gået deres egne veje. Jamen, det er jo os. Det er virkeligheden også i dag. Også på den her sommersøndag. Også ved den her gudstjeneste. Gud rækker hænderne ud imod os. Han rækker hænderne ud mod dig. Han rækker hænderne ud mod mig. Måske har du det også sådan, at du oplever dig langt bort fra Gud. Måske ved du med dig selv, at du i dit hjerte er rejst hjemmefra. Fra Gud. Ved du hvad? Gud spejder efter dig. Gud rækker hænderne ud imod dig. Sønnen her begav sig på vej hjem. Vil du giv dig på vej hjem. Faren, han løber sønnen i møde. Og dengang, der løb en far ikke. En voksen mand løb ikke på den måde. Det var totalt uhørt. Det var helt til grin, det han gjorde. Og komplet ydmygende. Men hans store kærlighed til sønnen sætter ham i løb. Også selvom hele landsbyen står og griner i skægget. Over den voksne mand, der nu løber på den her måde. Den her latterlige voksne mand.
For mig der klinger tonen fra Filipperne 2:7 med, hvor der står om Jesus. Da han var trådt frem som et menneske, ydmygede han sig og blev lydig ind til døden. Ja, døden på et kors. Jesu kærlighed til os satte ham i løb for at frelse os. Han ydmygede sig fuldstændig ved at lade sig hænge på korset for vores skyld. Selvom folk stod og grinede i skægget, hånede ham og syntes, det var totalt latterligt. Men på den måde blev han vores frelser. Den yngste søn, grisesønnen, havde nok ikke forventet den modtagelse, som han fik. Han ved, at han har syndet mod himlen og sin far. Både mod den himmelske far og den jordiske far. Han ved, at han ikke længere har krav på at blive kaldt søn. Og det er jo også vores situation. Vi har også syndet både mod Gud og mod mennesker. Og det er det liv, vi hænger uhjælpeligt fast i. Men sådan som faren, han inviterer sin grisesøn fuldstændig ind i familiefællesskabet igen, sådan inviterer Gud os syndere ind i fællesskab med ham igen. Ikke bare én gang, men han gør det igen og igen. Når vi kommer på afveje. Han spejder efter os. Han står med åbne arme, når vi kommer til ham. Han rækker hænderne ud imod os. Kom til mig, alle I, som slider trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile, siger Jesus. Kom og hold fest sammen med mig. Det siger faren til grisesønnen. Kom til mig og hold fest sammen med mig, siger Jesus til os. Til dig og til mig. Det er det, Jesus vil. Den folk for lidt her. Festtøj, ring, sko, fedekald og det hele. Der var ikke noget, der var for godt. For min søn her var død, men er blevet levende igen. Han var fortabt, men er blevet fundet. To gange siger faren den her fantastiske sætning. Også senere i vers 32. Nu burde vi feste og være glade. For din bror her var død, men er blevet levende igen. Han var fortabt, men er blevet fundet. Han var som død. Men nu er han hjemme igen. Nu er han levende igen. Han var fortabt derude blandt grisene i et land langt borte. Men nu er han blevet fundet igen. Bemærk, der står ikke, at han har fundet hjem. Der står, at han er blevet fundet. Sådan er det med det menneske, der er kommet til tro på Jesus. Som har taget imod indbydelsen fra Jesus, kom til mig. Lever du borte fra Jesus, så er du åndeligt død. Men lever du i fællesskab med ham, så er du åndeligt levende. Skal du gå fra åndeligt død til at blive åndeligt levende, så må du tage imod hans
indbydelse om at komme hjem og få fuldt fællesskab. Og så er du ikke længere fortabt, men så er du fundet. Dybest set er det ikke dig, der har fundet hjem, men du er fundet af Jesus. Det er det fantastiske ved Jesus. Han spejder efter os. Han går ud og leder efter os. Han ønsker at finde os. Han ønsker, at vi skal lade os finde af ham. Nu kan det ikke blive bedre for den yngste søn. Nu er han hjemme. Han var død, men er blevet levende. Han var fortabt, men er blevet fundet. Kan der stå det samme over dit liv? Så kan det heller ikke blive bedre. Så kan det heller ikke blive bedre for dig. Det er fantastisk, hvis der over dit liv står, var død, men er levende. Var fortabt, men er fundet. Men er fundet. En fantastisk sætning. I troen på Jesus er det den virkelighed. Så er det den virkelighed, du får lov til at leve i. Var død, men er levende. Var fortabt, men er fundet. Er det tilfældet med dig og med mig, så er der grund til at feste. Vi kan have rigtig mange grunde til at feste og glæde os. I den her tid kan det være studenterfester og andre eksamensfester, runde fødselsdage eller et corona-udsat bryllup eller noget af den stil. Men når et menneske, der var åndeligt død, men er blevet levende, var fortabt, men er fundet, så er det den ultimative grund til glæde. Også i himlen. Som der står her lige forud for det, vi har læst, i forbindelse med en anden lignelse, så står der, sådan er der større glæde i himlen over én synder, der omvender sig, end over 99 retfærdige, som ikke har brug for omvendelsen. Er du en omvendt synder, så er der glæde i himlen over dig. Vi synger en sang. Han søgte mig i nåde. Jeg gik på syndens vej. Han fandt mig træt og såret og bar mig hjem til sig. Mens engle for Guds trone sang, og himlens harper lifligt klang. Nåde, at han fandt mig. Ikke at jeg fandt hjem, men nåde, at han fandt mig. Noget, at han vandt mig. Noget, at han bar mig hjem til sig. Det er sådan der. Fortabt, men fundet. Glæde i himlen. Men der var en, der ikke var så glad. Den ældste søn. Jeg tror, det har været en rimelig dysfunktionel familie, det her.
Det tror jeg faktisk. Kærlighed og varme har der vist ikke været meget af. Man skulle jo tro, at den ældste søn også havde savnet sin lillebror. Og var glad, når han nu var hjemme igen. Men han blev vred. Han blev vred. Står der. Broren, der var gået til bunds i udlandet, er nu endelig hjemme igen. Og så blev han vred. Hvad ligner det? Hans lillebror er kommet hjem. Så blev han bare vred og sur. Faren inviterede også ham indenfor, men han ville ikke. Hvis nogen har fortjent fest, så er det ham, mener han. Nu har han i årevis gået hjemme på gården og gjort, hvad der skulle gøres. Og så kan der godt falde en anerkendelse af. En ordentlig anerkendelse af. Ikke mindst, når der nu bliver festet med det helt store udtræk fra den håbløse og mislykkede lillebror. Hvad er det? Hvad er det? Det er selvretfærdighed. Det er selvoptagethed. Det er misundelse. Og vi har ikke svært ved at afkode, at det ikke er særlig sympatisk. Jeg tror heller ikke, at tilhørende dengang havde svært ved at afkode, hvad Jesus mente. De var godt klar over, hvad Jesus mente. Den yngste søn var de mennesker, som Jesus omgav sig med. Mange af samfundets udskud, toldere og syndere, som det hedder i Nye Testamentet. Og den ældste søn var de pæne, meget religiøse. Dem, der havde deres på det tørre. Farisæerne og de skriftkloge, for at bruge Nye Testamentets udtryk. Det har tilhørende givetvis været klar over, at det var det, Jesus talte om. Tilhørende kunne vælge. De kunne vælge at gå ind til festen sammen med Jesus og hele det tvivlsomme selskab, eller stå fornærmet udenfor med korslagte arme og se ned på dem, som Jesus havde budt velkommen. Det valg står vi også i. Vi kan også som den ældste søn gå hjemme og være åh, så rigtige, åh, så pæne og religiøse og alligevel fortabt, livløse, kolde. Det kan lade sig gøre at være hjemme, men døde. Hjemme, men døde. Vi kan i vores kirkelige engagement og kristelige aktivisme få det som den ældste søn. Nu har jeg tjent dig i så mange år, og aldrig overtrådt et eneste af dine bud. Så nu... Nej, det ved vi godt. Det skal vi ikke sige. Vi ved godt, at det ikke er politisk korrekt i det kirkelige og kristne miljø. Men i vores tanker måske, i vores hjerte. Vi er alligevel på den gode side. Vi er alligevel på den gode side i forhold til dem, der har været ude at passe svin. Ved I, hvad det er? Det er selvretfærdighed. Det er selvoptagethed. Det er misundelse. Det er nedladenhed. Har vi det sådan? Har vi det sådan, så trænger vi til, som den yngste søn, at gå i os selv og vende hjem.
Går du hjemme og føler dig så pæn og religiøs, så har du brug for at vende hjem på en ny måde. Selvom vi er hjemme, kan vi have behov for at vende hjem. Selvom vi er hjemme, kan vi have behov for at vende hjem. Og Jesus står der og spejder efter os. Han står der med åbne arme og siger, kom, kom, gå ind til min fest. Uanset om du føler dig som den yngste søn, eller du oplever dig som den ældste søn, så er du inviteret hjem. Du er inviteret indenfor. Indenfor til festen. Og så vil Jesus sige til dig, som faren her siger, mit barn, du er altid hos mig, og alt mit er dit. Det er godt at høre det. Det er det bedste, du kan høre fra Jesus. Mit barn, du er altid hos mig. Alt mit er dit. Så er du levende. Så er du fundet. Så er du frelst og har fået evigt liv. Og så kan du være med til den evige fest hjemme på gården. Amen. Lad os bede. Vi takker dig Gud, fordi du igennem den her lignelse viser os din store kærlighed. Viser os, hvad du vil os, at du vil os det allerbedste. Tak Gud, at du spejder efter os, når vi er kommet væk fra dig. Tak Gud, at du længes efter at byde os ind, ind til din fest. Vi takker dig, Jesus, at du står der og rækker armene ud mod os. Os, som ikke har gjort det, vi skulle, eller har gjort det, vi ikke skulle. Tak, Jesus, at du omgav dig med de tvivlsomme personer dengang, og det ønsker du også i dag. Os, der er tvivlsomme syndere. Tak, Jesus, at du indbyder os og siger, kom til mig, alle I, som er trætte og tynget af byrder, og du vil give os hvile. Vi beder om Jesus, at du vil finde os, at vi må lade os finde. At vi må være hjemme hos dig, inde hos dig. Hvor du kan sige, at alt dit, det er vores. Lad os leve i den virkelighed. Giv du os tro på det. Giv du os at kunne tage imod det. Amen. Lad os med apostlen tilønske hinanden, hvor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab med os alle. Amen.